Det indslag er sponsoreret af Ready to Clean. Han bliver altså ind i boksen, Peter Friis. Jensen, her kommer den ind, og ja, de gør det, Silkeborg! Kort før tid, 3-3, og de lever i pokalen. Og her får de medrejste fans altså ind på opleveren, en sen scoring, der gør, at de stadig lever. Og vi nok skal i straffesparks konkurrence. Og netop Gertsen, som vi snakker om, flytter ham op foran, ikke? I er nødt til at skabe noget pres i feltet her. Der bliver den clearet, de bliver deroppe, og det pres har manglet i feltet. Det er første gang, vi rigtig ser, at de fylder feltet så Jeppe, meget op. Og pokalhelt her i Gentofte. Hvordan føles det lige? Det var en helt vildt fed følelse, og jeg tror ikke, det kan beskrives for fedt. Det er at komme ind på holdet, nu har været en del ude og ikke været med og vinde på bænken. Too easy. Så det er bare en forløsning for mig, og også for holdet. Det havde ikke været så godt, hvis vi havde lidt et nederlag her. Så det var fedt. Ja, du redder holdet fra en fiasko, kan vi vel godt kalde det. Hvordan så du kampen derinde fra? En hård spillet kamp. Jeg synes, de fungerer godt som hold. Og vi kommer, jeg synes, det er lidt blandet i første halvleg, og så får de scoret på ikke så godt af os. Men ellers så kommer vi ind og snakker i pausen, og nu skal vi holde hovederne kolde, og vi tror på os selv, og vi er gode fodboldspillere, og vi skal køre bolden rundt, og det sjovt, at vi ser i anden halvleg, at vi spiller dem helt ned, og kommer så foran 2-1, og så er vi bare ikke gode nok til at holde den. Det er jo et fint mål, men det må aldrig ske, så blandede følelser derfra. Wow, hvor har han gjort det godt. Ja, helt fantastisk.